Arbejdet med stisystemet i naturbydelen er nu næsten færdigt. Det sidste stykke af stien omkring den store sø i området er nu blevet etableret, så bær- og blomsterhaver, frugtlunde, farverige enge, skov og søer er bundet sammen. Det store stisystem er desuden forbundet med det eksisterende Ringkøbing. Ved den nye sti er der også lavet en 30 meter lang trappe, der er et oplagt sted til afslapning og fordybelse. Trappen giver samtidig nem adgang til søen, for eksempelvis lystfiskeri og vandsportsaktiviteter. I løbet af sommeren bliver stisystemet fuldendt med en flydebro over søen samt en trækfærge, der bliver tryg og nem at bruge for både børn og voksne. Naturen er skabt nu, sådan så de kommende beboere i naturbydelen får direkte adgang til vildt voksne enge, skov og alt den natur lige fra deres hoveddør.